Jeg hedder Emil Lind. Jeg driver en entreprenørforretning med speciale i gravearbejde, flisebelægning, græsplæner, fjernelse af beton og meget andet. Jeg driver virksomhed hjemme fra min gård mellem Lemvig og Struer, hvor jeg bor sammen med min bedre halvdel Mathilde og vores 3 børn. Det er også her, du kan leje maskiner til dine projekter, hvis du som så mange andre vestjyder kan lide at gøre det selv. Jeg har boet her i Gudhjem de sidste 15 års tid og kender både området og folkene her omkring. For mig handler det om tillid, kvalitet og gøre arbejdet ordentligt hver gang. Andet duer ikke. Og faktisk er det en stor del af belønningen for mit arbejde at se det færdige resultat. Jeg tror på at holde de aftaler, vi indgår, og jeg stoler på den værdi, vi hver især lægger i det håndtryk, vi forsejler aftalen med. Det betyder noget. Så hvis du mangler hjælp til udearealerne, så ring eller skriv.